livsstil lavede Benjamin Stille Alberte og Pest var en meget farlig sygdom. Man fik store bylder, nogle på størrelse med æbler. Dem med pest blev isoleret fra alle 24/7, uanset hvem man var, om man var konge eller bonde. Alle de udstødte, f.eks. de prostituerede, skulle pleje pestofrene og skulle bære deres lige ud til en ligebakke. Det var deres kirkegård, fordi dem med pest måtte ikke være på kirkegården. Spedalsken var en meget berygtet sygdom i middelalderen. Den dræbte 200.000 mennesker om året. Kropsdele som fingre, tær, hår, tænder og næse rønnede væk. Folk med spedalsken skulle gå med en skralde, slags musikinstrument, for at advare andre om, at de kom. Når de ikke var ude, var de inspireret, så de var totalt isoleret fra omverdenen. Bønderne gik i praktisk og fornuftigt tøj, læder og uld. Uld var det mest dominerende materiale i middelalderen. Derefter kom hør. Uld blev brugt til dragter for både høj og lav. Der var stor forskel på uldets kvalitet, det vil sige om stoffet var hjemmefremstillet eller importeret. Om det var farvet eller om det var farvet. Silke blev også brugt meget i middelalderen, men mest i de rige. Ridderne havde rustninger lavet af jern og andre metaller, f.eks. stål. Man var selvforsynet, det vil sige, at man slagtede sine egne dyr og høstede på sine egne marker. Et fugtigt endemænd var mange fasedage. I alt var der 100 fasedage om året. Basikosten bestod af grød og brød, og så var der lavet af ryg og bryg. Kvæg og svin blev slagtet i november og december, hvorefter det meste af kødet blev sat til saltning. Fjerkræ, som høns, gæs, kunne derimod blive frisk kød, der blev drukket meget vin og øl i middelalderen. Alberte, datteren med spedalskhed. Sille, pestoffer. Borger. Mirza, far, doktor, lærer, borger. Benjamin, kameramand, ond, chef og lærer. Man var selvforsynet, det vil sige, at man slagtede sine egne dyr og høstede på sine egne marker. Et fugtigt element var mange fasedage. I alt var der 100 fasedage om året. Basikosten bestod af grød, brød, og så var lavet af ryg og bryg. Kvæg og svin blev mest slagtet i november og december, hvorefter det meste af kødet blev sat til saltning. Fjerkræ, som høns og græs, gæs, kunne derimod give frisk kød. Hvorfor står der kød? Kød. Det skulle stå. Man var selvforsynet, det vil sige, at man slagtede sine egne dyr, og man høstede på sine egne marker. Et fugtigt element var mange fasedage. I alt var der 100 fasedage om året. Basikosten bestod af grød og brød, så lavet af råbrød. Kost. Man var selvforsynet, det vil sige, at man slagtede sine egne dyr og høstede på sine egne marker. Et fugtigt element var mange fasedage. I alt var der 100 fasedage om året. Basikosten bestod af grød, brød og så lavet af rå og ryg. Kvæg, svin blev mest slagtet i november og december, hvorefter mest af kødet blev sat til slagtning. Fjerkræ. Spedalsket var en meget berygtet sygdom i middelalderen. Den dræbte 200 mennesker om året. Kropsdele som 200.000 mennesker. Man var selvforsynet, det vil sige, at man slagtede sine egne dyr og høstede